Er du ikke alt for god til at gøde ude i haven, men vil du gerne have nogle flotte og skønne planter ude i krukkerne eller i altankasserne der udenfor, så er en rigtig nem løsning for dig, det er de her gødningstabletter fra Hornum. Du tager simpelthen sådan en tablet her, og så maser du den lige ned med en finger, cirka 2 cm ned i jorden, og så ligger den der og afgiver gødning i løbet af en 6 måneders tid. Og så er der jo selvfølgelig ikke noget i løbet af vinteren, men så giver du simpelthen bare en ny portion igen til foråret. Der er lidt i forhold til, hvor stor krukken er, og hvor mange gødningstabletter du skal bruge. Det står på pakken, og det vil jeg anbefale at følge de anvisninger. Og så skal du egentlig bare nyde dine planter.